Hvad så gamers, det er godt gamer her, og velkommen til en video med Rasmus. Hej. Ja. Vi skal spille noget Overwatch. Ja, det skal vi nemlig. Og hvorfor ja, ikke? Vi spiller med en ven heroppe. Det er Rasmus. Wombly. Wombly, Wombly. Wombly. Okay. Vi starter. Uha. Ja, jeg håber, I har lagt mærke til min nye intro. Siger Wombly hej til YouTube. Og så Wombly. Come on, Wombly. Come on, Wombly. Come on, Wombly. Sådan. Sådan. Yay. Okay, let's go. Nå, vi spiller, som sagt, lidt Overwatch. Vi er på defense på Hanamura. Ja, vi er defense på Hanamura, og jeg er... No tank, jeg skifter til tank. Skifter du til tank? Okay. Jeg er Roadhog, han er min. Altså, ham har jeg faktisk set i min anden Overwatch video. Og så den her. Så man... Okay, jeg kommer lige til at... Rasmus har lavet lige en May joke. Amazing. Helt sikkert. May jokes, de er altid det værste. Ja. Have a Merry Christmas. Altså, det er så dårligt. Men, ja. Altså, prøv at tænk. På 3 timer, så havde jeg været 11 visninger. Synes, det er jeg mega glad for. Og hvis den her også kan få 11, altså jeg ved godt, 11 det er ikke særlig meget i forhold til alle andre YouTubers, men... Men det var din første video. Det var min første video, og 11 visninger. Hashtag skill. 11 visninger. Altså det er faktisk rimelig sejt. Nick, jeg så pinpointer dem min... Nå, du er overblivet. Okay, I guess not. Lad os vinde. Au. It's winter, vinter her på Hanamura. Og hvis I, hvis I hører min mikrofon gå af, så er det fordi, at jeg lige skal snakke. Hvis der er nogen, der nu siger til mig, må jeg lige snakke med dig? Så skynder jeg mig lige at smide min mikrofon fra. Ej, kom nu, snipe. Jeg prøver at snipe den her Widowmaker her. Au. Tracer! Yes, jeg fik en headshot, sådan. Oh, yes, jeg fik en Tracer med headshot. Nej. Come on, let's go. Lol, du tog Tracer'en fra mig. Jeg skadede mega meget sorry på hende. Ej, det gør ikke noget. Jeg fik stadig kill fra hende. Ja, du fik stadig en elimination. Mm. Jeg har guld i elimination, så jeg har 2. Jeg har også 2. Jeg ramte en handsaw, men jeg nakkede ham ikke. Okay, lad os vinde. Ej, jeg er død til nu. Hvis I ikke har set episode 1, så synes jeg meget gerne, I skulle gøre det, fordi så giver det her spil nok lidt mere mening. Ja, så vi kommer ikke til at forklare ting her i episode 2. Altså, hvis vi gør det, så er det sådan lidt, meget lidt. Det er ikke sådan, det er ikke sådan, okay, ham er, han hedder Roadhog, han er sådan her, og hans speciale, det gør sådan her. Vi sådan, ja. Igen, gå tilbage og kig på episode 1, hvis I ikke synes, den var god nok, så kig på en tutorial. Eller spil. Se noget gameplay, bare et Og husk at skrive i kommentarerne, hvis I gerne vil spille med mig, eller sådan noget. Jeg skal nok kigge i kommentarerne og svare tilbage, og så sådan lidt, ja. Men der er bare lige noget, I skal passe på med. Når I begynder at spille det, så kommer I til at have... Husk alle characters' navn. Ja. Bare lige warning. Så kommer I til at have den stok i hovedet. Så altså, hver gang du ser en, så ved du bare, det er ham der. Og det er ham der. Ja. Helden sterben nicht. Oh god. Ej, hvor rimt. Lille headshot. Oh nej, de tager objektivet. Det ved jeg ikke engang lagt mærke til. Okay. No. Okay, vi skal vinde. Sådan. Så meget. Jeg har 3 eliminations og har guld. Hvordan kan det lade sig gøre? Feels bad, man. Rasmus, hvad skulle det betyde? Det betyder bare feels bad, man. Det betyder føles dårligt, man. Lade. Jeg bliver hele tiden sniped af den der Widowmaker. Men hun er også så irriterende.
Heroes never die. Heroes die. Heroes actually die. Oh my god. Hallo Rasmus, der er tre deroppe. Eller fire oppe i den der. Sådan. One blev fik faktisk et kill. Wow. Oh god. Wow. Jeg døde lige. Watch out. Der er faktisk en Roadhog bag ved jer. Eller hvad? Fordi jeg er døde. Nå. Jeg gik til en anden. Ah, har ikke nogen at være. Rasmus han er ikke. Nej, også min ultimate. Nej, det er Hanzo. Nå, ja, Hanzo, det var det, jeg mente. Det er hans bror, men det er ikke ham. Første episode var så ikke med Rasmus, den var med Max. Nej, det var ej, det var faktisk mega fedt, fordi mig og Rasmus lavede faktisk en video. Og så... det var ikke særlig dejligt, at den ikke virkede ordentligt. Ej, altså, vi brugte, jeg ved ikke hvor lang tid, 20 minutter, en halv time, på at lave 40 video. 40 minutter, og så var der sådan en echo, sådan, hej, jeg hedder. Altså, det var virkelig. Sådan, hej, jeg hedder. Hvad vil I gøre ved det? Det går virkelig dårligt for mig. Play of the game. Så let. Jeg kan ikke den der Widowmaker mere, jeg skifter til Genji. Nej, jeg skal nok flække hende. Hun døde lige. Åh, okay. Min lillebror, han vil lige sige godnat. Hvad så? Godnat, Maja. Okay. Vi går i gang. Yes. Let's go. Vi skal holde den i 5 minutter. Det kan vi godt. Det skal nok være altså, emoji 360, no look hook. Oh. No look hook. Okay, det der, det var så et look hook, men... Wow, jeg kan ikke nogen af de heroes, så hvem kan være? Jeg vil hellere have junk. Åh, 360 hook, mate. Nej, det var virkelig dårligt. Okay, sådan der. Jeg lavede seriøst 360 hook. Det var sådan nice. Nej. No, don't even establish your own Genki, mate. Hun er der herovre. Tsushima, kast. Die, Mercy! Nej! Oh my god, nu dør jeg. Ja. Åh, rip. Åh, May. Dodgede bare lige. Mercy nakkede Mercy. Sådan. Okay, du farter. Farter. Okay, så kan man blive namt. Ramt af alle sniper, som ikke er namt. Åh, der er en Genji deroppe. Okay, hun døde. Hanzo døde. Jeg vil ved, om jeg får plæft. Eller der er en stor chance for, at jeg får plæft igen. Og ja, altså, jeg lavede ikke lige en video fra starten, men det bliver heller ikke en let's play det her, det bliver bare random episoder. Måske kommer det til at blive en highlight video, det er ikke sikkert, det er kun hvis jeg får tid og lyst til det. Holy moly! Det er farver. Åh, vi skal nok nå Reinhardt her. Flækkede ham. Nej, jeg døde til Roadhoggen. Og du dør sikkert også. Gå på pointet. Vi kommer altså sikkert til at snakke lidt engelsk. Sorry. Og vi... Ja, det er fint.
Vi vinder. Vi vinder. Vi vinder. Åh, oh, yes! Aha, jeg står lige kill. Ja, det er lige der. Mistet skjold, Reinhardt. Ah, yes, han blev skubbet. Og så fik jeg ham. Let's go, let's go, let's go. Jeg slår lige hurtigt min mikrofon af, så wait a sec. Jeg vidste, det ville ske. Så er jeg her igen. Det tog lidt lang tid. Die, Reaper! Wow! Nej. Okay. Ej, jeg er død. Wow, var der overhovedet ikke nogen herinde. Åh, jeg smager dig. Jeg er der også. Yes! Vi har næsten holdt den 5 minutter nu. Oh my god, hvor er han henne? Nej, jeg døde af en Reaper, og han er oppe på taget. Han er over der, Rasmus. Han er over der. Hvis han ikke er død. Så Reaperen, han er over der. Okay. Eller det er han ikke så lang tid mere. Åh, det er han så ikke mere heller. Så døde han. Han var lige der, og så døde han. Jamen, det var mig, der fik ham. Han hoppede lige ned. Og husk at skrive, hvis I gerne vil have, hvad det nu hedder, jeg skal lave en intro og alt sådan noget. Så skal jeg nok få det. I må også gerne skrive, om I har lyst til at spille med os. Så skal I bare skrive jeres battle tag, altså hvad I hedder inde på Battle.net. Ja, og så skal vi, det kan godt være, at vi ikke streamer, men vi laver en video, og så skal vi nok skrive den dag og hvad tidspunkt det er. Yes. Og jeg skal nok kigge i kommentarerne hver dag. Haha, det er godt. Det var ikke engang mig. Der er en stor chance for, at jeg fik det ellers. Ja, det var der, jeg nakkede ham. Jeg vågner for Wumble. Ja, okay. Det var faktisk også en god en. Hende tænkte jeg ikke. Eller... jeg ved ikke, om det er en hende eller en han, så jeg siger bare... jeg siger bare, hvad for en... jeg kom i level. Så jeg lige for group. Sådan der. Okay, legendary. Kom så. YouTube hell. Kom så. Gamers, jeg vil have, I skal skrive i kommentarerne. Lige nu. Hell. Held, okay? Skriv held. Om 10 sekunder så åbner jeg. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Okay, jeg åbner bare nu. Jeg gider ikke vente. Hvorfor får jeg hele tiden det der? Jeg får hele tiden en rare. Det er det eneste, jeg får. Toast. Åh, jeg skal lige hurtigt ind i Hero Gallery Archer. Okay, den vil jeg gerne have. Den er cute. Sorry. Ej, det er så irriterende. Jeg har fået den værste Legendary 2 gange. Den her. Jeg bruger aldrig Saria. Og jeg bruger aldrig den der. Jeg bruger aldrig emotes. Hvorfor skulle jeg så få en Legendary emote til en, jeg aldrig bruger? Jamen så. Det kan da heller ikke være mere uheldigt. Hack the planet. You're taking this very seriously. Ej, den er den bedre. Okay. Vi starter igen. Og jeg tog levels for at kunne spille competitive. Og I kommer... og jeg er 11 levels. Prøv at tænk. I kommer nok til at se rimelig meget competitive play. Af mig og Rasmus. Fordi
at altså vi kommer nok ikke til at spille særlig meget normal, når vi kommer til 40. Okay, attack. Jeg tænker ikke, at jeg skal være Roadhog hele tiden. Jeg vil gerne være... Senjata vil være god. Ja, det er også han. Jeg skal også lige til at sige, at jeg vil gerne være Senjata. Jeg skal lige til Wombly. Jeg spurgte bare lige, om Wombly kunne være en tank. Oh yeah. Rasmus. Hvad siger jeg skrev? No mace. Jeg ser bare det ind Vi skal ikke bande så meget på den her kanal, og det der, det er så ikke helt et bandeord. Ej, okay. Altså, vi skal så ikke bande hele tiden, men vi må gerne lige komme til at sige sådan nogle ord. For eksempel... Maze B. Ej, det er ikke sjovt. Så er det så. Det rimer. Alt, der rimer, er sjovt. Altid. Næsten. Okay, I am guilty of the night. What you want? Okay, det var sådan lidt awkward det der. Vi brugte begge vores deflect, både mig og D-Van. Oh my god, jeg skadede den der mech rimelig meget. Der. Heal. Der er en Genji, der gerne vil ind til dig. Nej, jeg vil lige være hele der. Nej, jeg vil lige være hele der. Det kan ikke være rigtigt. Jeg skulle lige tage, Rasmus, jeg skulle lige tage talk shift. Jeg kunne bare se, at der var en, der var på critical health, så kunne jeg se noget grønt, og så kunne jeg se, at der stod Rasmus, og så døde du. Ja. Men synes, der var en Reaper, han må have været nede på ét liv, på grund af, at jeg kunne næsten ikke se hans liv, og så ramte jeg mig ham med en shuriken mere, og så døde han ikke. Rasmus, lige før havde jeg 3 guld medals. Jeg har guld i elimination, så jeg har kun 3. Jeg havde nu har jeg sølv i damage done, og så har jeg guld i healing done. Ja. Jeg var lige ved at få eller lige før havde jeg damage done mest. Eller der havde guld. Nej, det var meningen, jeg skulle give det til ham her. Wow, alle går bare efter den Reaper der. Oh yes. Hvad har den Reaper gjort mod os, Niklas? Det ved jeg ikke. Meget. Okay. Wow, det kan faktisk godt være, at jeg ikke får en eneste elimination. Seriøst? Ja, på grund af, at jeg ikke fået en eneste. Okay, nu fik jeg en. Rent faktisk var det mig, der nakkede. Ja, men altså, nu fik jeg en til. Oh my god, jeg skadede meget. Holy, jeg havde guld i objective kills, guld i eliminations, guld i damage done og guld i healing done. Måske for at play the game. Nej. Det kunne også have været mig. Hvad skrev du? Det var ikke mig, der skrev det. Hvad skrev du? Jeg skrev GG easy, og så skrev den I feel very, very small, please hold me. Jamen, den siger sådan noget andet, når du siger GG easy. Seriøst? Mm. Jeez, that was fun. Good playing. Lol, tag mig. Jeg har også taget dig. Den tager den. Man må nemlig ikke skrive GG easy. På grund af, at det er disrespectful, eller hvad man nu kalder det. GG. I... Sådan der. Nå ja, sådan der kan man også. Det eneste jeg manglede, det var objective time, så havde jeg guld i alting. Jeg fik kun 2 eliminations, på grund af det game gik så hurtigt.
det der er en af de hurtigste game, jeg nogensinde har spillet. Nick? Ja? Tænker du ikke, at det er det vores sidste game? Jo. Godt, så lad os på videoen. Ja. Jeg kigger faktisk lige hurtigt, hvor lang tid den har været. Eller så ser vi lige den der... 20 minutter allerede. Aha. Har vi allerede spillet 3 games? Eller er det her allerede vores tredje game? Det må det være. Hvad må det være? Jeg vil gerne prøve. Gensi. Jeg tror, at jeg er... Han er Mercy. Jeg har 4 offensive pilots, det skal jeg nok fixe. Hvorfor har vi en Torbjørn og en Bastion? Hvad skal vi bruge dem til? Torbjørn... Hvis man havde været defense, så skulle man have været Torbjørn og Bastion, men seriøst. Måske skulle en af dem skifte med en offensive. Mm. En Bastion er okay, men en Torbjørn, jo. Okay, lad os vinde. Ej, men hallo. Dem der, de competitive videoer, vi kommer til at lave, de kommer nok også til at vare en time, i stedet for sådan en halv time. Ja, på grund af, det er meget længere. Ja, kampen er meget længere. Og alligevel, så kommer vi nok til at... Det kommer nok til at blive en lidt lang video. Vi gider ikke lave den 2 timer lang. Hvis vi nu spiller det i 2 timer, så cutter vi den bare. Eller så laver vi sådan en video, og så laver vi en anden video, og så lægger vi dem op efter hinanden. Men ja, jeg håber virkelig, I kan lide de her Overwatch-videoer. Det håber jeg faktisk også. Hvis I ikke kan, så skriv det i kommentarerne, så skal jeg nok lave færre af dem. Men det kommer altså til at være nogle stadig. Ja. Oh, Wombo damage booster mig. Hun Wow, jeg blev eliminated. Jeg blev melted. Ej, jeg dør. Det var nok den dummeste måde. Det er bare den der Torbjørn, der healede den. Hans turret hele tiden. Okay, lad os se. Det kan jeg godt. Hvor bliver ved med at sige, lad os vinde? Der kommer også nogle flere Minecraft-videoer. Og hallo, husk at skrive, hvis I gerne vil bygge eller gøre et eller andet med mig. Med os, faktisk. Fordi det var ikke kun mig. Ellers ville jeg nok have thegodgamer.dk, hvis det kun var mig. Så hvis du nu gerne vil bygge med mig og Rasmus, så skal I skrive. Jeg vil gerne bygge med dig og Rasmus. Og så skal jeg nok skrive tilbage, og så skrive, hvornår I kan, og hvornår vi kan, og så. Ja. Så det kommer til at blive på et eller andet tidspunkt. Så, ja. Og så, når jeg begynder at livestream på et eller andet tidspunkt, så kan jeg blive det meget nemmere. Men jeg kommer så ikke til at livestream særligt tit, fordi livestream, det er kun noget, jeg vil gøre, når om ferierne og sådan noget. Nu har vi så også ferie. Ja, yeah, men ferien er næsten færdig. Og altså, jeg tror heller ikke, jeg kommer til at lave 6 videoer hver dag i morgen og sådan. Det er bare fordi, at jeg vil gerne gøre kanalen glad. Sådan, at der var nogle videoer at se lige da I kom ind. Ups, det var ikke meningen. Jeg kom til at på mit speciale, så nu er jeg kun 55%. Jeg kan bare sige, og så kommer det koreansk. Men jeg tænker sådan, Niklas, hvis du kan, så er en video hver dag sådan fint, jo. Ja. Og mindre end det er også meget fint. Det ved jeg godt, men... Jeg kommer nok til at lave forskellige per dag. Så måske laver jeg 2 i morgen, og så laver jeg 1 i overmorgen, eller sådan. Altså, det kommer til at skifte lidt. Jeg kan ikke holde det, fordi jeg skal i skole, sådan... Skole? Is the worst thing ever.
Wow, hvem kan nakke Torridsen? Det var mig. Jeg spurgte, hvem kan nakke Torridsen, ikke mig. Hvem nakkede Torridsen. Det kan en Genji. Og kom og hjælp mig på pointet, please. Skade, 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 skade. Nej. Oh, jeg nej, jeg dør, jeg dør. Hallo, Main har intet liv. Flæk hende nu. Jamen, jeg ved ikke, hvor hun er. Hun er inde i det der sted der. Hun har sikkert fået mere hun liv. Hun er lige der. Jamen, hun har fået flere liv. Nå, har hun. Ja. Hun havde sådan 7 liv der. Ja, men der er en stor health pack derinde. Jamen, ja, den havde hun lige taget. Hun havde 165 liv, da hun nakkede mig. Jamen, hun havde lige taget den før, da det var. Ja, okay. Det er også lige meget. Den der. Yosh. Har de stadig en torbøn? Nå, okay, så er det dårligt, jeg har en så. Åh, seriøst. Ikke brug den samme som tik som os. Jeg er så allerede inde på pointet. Det kan vi så ikke hjælpe dig med, på grund af, at der er mega mange her. Nej, jeg var lige ved at kunne bruge mit Sword Strike og nakke Symmetra. Okay, vi kan godt bruge den sagtens. Ja. Yeah. Jeg tror, jeg har lige kommet tilbage. Men jeg ved, hvad jeg skal gøre. Okay, hun dræbte mig stadig med den Mei. Ved virkelig ikke, hvordan man spiller Mei. Nej, det gør hun i hvert fald ikke. Hun gør bare ikke. Da hun havde frosset mig, Niklas, ikke? Ja. Ved du, hvad hun så gjorde? Ja. Så slog hun mig med sine hænder. What? Oh my god. I stedet for at skue mig med sin icicle. Jeg brugte min special, og så kunne jeg ikke nå de der turrets, så jeg døde bare. Uden at ramme nogen med noget specielt. Hvem er du begyndt til, ja? Rally, jeg kommer. I prøvede at være sneaky, men det virkede ikke. Det kan ikke, det er ikke der alfor. Ej, de der turrets. Hvis bare den der Symmetra skifter. Det er den eneste, der er en fire på hele banen. En Symmetra er level 104 meter. Ikke 4. Og husk nu, det her, det bliver sidste game, så. Ja. Vi vil meget gerne vinde det her. Ja. Wow, men mig og Rasmus kommer nok til at spille videre. Oj, jeg er sneaky. Jeg er mega sneaky. Hvis jeg dør nu, så er det begyndt at tørre. Yes, vi har fået en. Vi har fået en. Vi har fået en af et checkpoint. Vi har fået et checkpoint. Vi har fået et checkpoint. Et checkpoint, det er fint nok. Jeg gjorde det helt selv. Jeg tror, at mit speciel kunne være godt. Jeg er Reaper. Ja, det kunne være mega godt. Jeg er 4%, det kan ikke være noget på 2 millioner. Der er næsten 3. Men hallo Rasmus, jeg gik bare ud på siden, der har de ikke set mig. Oh my god, hvad er der med alle de der, hun bruger sit ultimate på en? Stop, rigtig ikke. Hvorfor vil de blive ultimate? Nej, de så mig ikke, de så mig ikke, Åh! Jeg fløj. Contact. Jeg har søgt brug for hjælp, når jeg sneaker mig rundt om hjørnet. Fordi i stedet for at gå ind i midten, så tager jeg bare den vej til højre, og det hjælper hele tiden.
Oh yes, get some. Nej, Symmetra. Nu skal vi pisse Prendo. Ej, rip. Jeg har ellers mit ultimate. Jeg teleporterer ind, og så bruger jeg mit ultimate. Nej, jeg er på pointet. Jeg er på pointet. Nej! De har en shield. De har en shield ting bag. De har en shield ting bag. I will not falter. My ultimate is almost ready. A shield generator behind the objective. Wow. Sådan der. Fire in the hole. Wow, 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 wow. Ja, seriøst, vores eneste chance. Er du? Jeg spørger om, er jeg seriøst? Nej. Okay, det er jeg slet ikke. Jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu. Oh my god! Jeg fik næsten triple kill. Og de var sådan hele holdet på plottet. Oh, Rally, go, go, Rally, go, Rally, go. Bare hold det, bare hold det. Ja da! Ja da, bliv ved, bliv ved. Vi kan godt, vi kan godt, vi kan godt, vi kan godt, vi kan godt. Nej, Symmetra nakker mig. Nogen skal nakke Symmetra. Nej, nej, nej. Gå nu ind. Hvad laver Widowmakeren? Widowmakeren stod bare stille, hun kunne have været kommet derind. No. Det er som Widowmakerens skyld. Hende, hun var så irriterende. Wow. Wow. Og Wombly. Ja, yeah, Wombly. Epic. A performance worthy of repetition. Oh, that is the way. Really, can you say goodbye? YouTube. Ja, vi skal nemlig til at stoppe den her video nu. Så ja. Vi ses. Ja, prøv at se. Vi har allerede en, der siger, vi ses. Ja, vi ses. Så, hej hej. Ha' det godt, gamers. Og få et godt gamerliv. Hej. Hej.